de byer, jeg har brugt allermest tid i på det sidste, det er Randers. En utrolig fantastisk by, som jeg er blevet ret glad for. Blandt andet fordi, at jeg skal med til at åbne et paddelcenter, som du skal være med til at se i dag. Følg med, det bliver en fed dag. Morgenmaden veloverstået. Vi skal ned i paddelcenteret. Så har vi drengene. Vi kom kifter. Hej, kan du se dig? Vi er her med de to oprindelige founder af det her fantastiske paddelkoncept, der bliver rullet ud i Jylland nu her. Lars Ingerslev og Claus Friis Jensen, som har været på en lang rejse for at nå hertil. Lars, fortæl lige om, hvordan det har været at skabe det her. Jamen, det har været en lang rejse. Det kan man ikke sige andet. Vi er blevet del af en helhed af noget større. Gennem samarbejde, du er med, og hvor Morten Bugge er med, Niklas Bavn er med. Og hvor vi bygger noget, nu vi har fokus på Danmark, men hvor vi bygger internationalt under det samme varmærke. Hvordan er det at have set det på tegnebrættet i så lang tid, og nu er det endelig, at nu er det i brug? Vi snakkede faktisk om det her den forleden dag, og det var, at de her fantastiske 3D-billeder, vi har set fra ambiente, og kan det virkelig blive så godt, som det ser ud på billederne? Jeg må bare sige, for kuldegysninger igen, at det er blevet meget bedre. Det er blevet altså niveauet, som man havde troet og håbet på, det har slået alle de forventninger. Jeg tror, jeg snakker på os begge også. Ja, absolut. Altså, jeg tror, at det, man kan sige, man kan jo kigge rundt og sige banerne. Ja, ja, vi har topklassebaner, men vi har haft en drøm om og en ambition om at skabe noget, som er anderledes, noget som hvor vi giver en platform eller et fundament, en atmosfære, et mødested, fremtidens mødested. Så vi skal sætte ord på tre ting, som er Rocket Paddle, Danmark, DNA. Hvad er de tre ting så? Jeg siger, at som sagt, det er fremtidens mødested, men også, at vi ligger centralt, og at vi skaber et sted, som ikke bare er paddle, men er så meget mere end det. Eller hvad siger du? Fuldstændig enig. Ja. Fedt, og tillykke med centret. Tillykke med, at det nu endelig er i gang. Måde, jeg er fandme også glad for, at være en del af en rejse her. Det er så dejligt. Ja. Fantastisk. Fedt, drenge. Tusind tak. Hvad er Rocket Paddle-oplevelsen? Jamen, det er jo bare, at der er liv og glade dage. Der er altid musik på. Der er TV'et kører, og man kan få lækker mad og god drikke og et paddlespil ud over det sædvanlige. Altså, vi har vores kære Thomas, vores servicemand, der pusser ruderne dagligt. Så bare en mega fed vibe og fantastisk spil og lækre omgivelser, man kan være i efter endspil. Og et spil shuffleboard med dig. Og et spil shuffleboard, 100%. Stop. Ej, den er god. Ej, den er for langt. Sindssygt fede lokaler. Klart det fedeste center i Randers, det har jeg været brug for. Vi synes jo, det er mega dejligt, at vi her i Rocket Paddle kan lige sidde og nyde, hvad man gerne vil bagefter. Rosé, øl. Fede baner med out of court play, og jeg har været oppe at teste. Der er god fadøl i baren. Vi er lige blevet færdige med opvisningskamp herinde.
Jeg er faktisk stolt og privilegeret over at få lov til at spille med to så fantastiske unge paddelspillere, som vi kommer til at se mega meget til i fremtiden. Gutter, tusind tak fordi I vil komme og spille med, og tak fordi I lå sådan et par gamle veteraner som Morten er, at vi lige får en sidste sejr over jer. Det er fedt. Tak. En god lang weekend er ved at være ved vejs ende. Rocket Paddle Randers er åbnet. Jeg har været her hele weekenden. Det har været en fantastisk, nogle fantastiske dage med nogle dejlige mennesker. Og jeg er så glad og så tryg ved, at vi har Kenneth, Jeppe og alle gutterne bagved til at drive centret her til daglig. Det er jeg så tryg ved, og jeg er så lykkelig over, så fantastisk. Jeppe, er du klar til at træde karakter og drifte dit paddelcenter? Ja, det kan du tro. Jamen, vi glæder os helt sindssygt til at se, hvordan hverdagen kommer til at blomstre. Ligesom nu, hvor folk er på banen, der er liv og glade dage, så det bliver pissefedt. Og hvis folk gerne vil følge med, hvor skal de så? Hvor kan man følge med i nyheder og opdateringer? Hvor kommer der noget fra Rocket Paddle? Vi har jo nogle forskellige kanaler, men Rocket Paddle Randers på både Instagram og på Facebook og på Paddlemandens kanaler er der jo lidt af hvert, så ja. Abonner på det hele. Exactly. Helt lortet. Så kommer der nyheder for Jeppe, der kommer nyheder for mig, og der kommer til at ske masser af fede ting i Rocket Paddle. I kan godt glæde jer.